Ja, hej og velkommen til Markus. Som I kan se, så står jeg her fint med nogle nogle art. Jeg ryger man står til mig. Lad os prøve at komme ind. Sådan her gik jeg ud af den. Sådan så landede op. Det synes jeg er meget sjovt. Det står sådan der. Så fik jeg et fisk ved det nu. Lad os lige se på den her helikopter. Ikke jeg lige har stjålet. Se, jeg kunne skyde lige hen, hvor jeg sigter, ikke også? Og jeg kan skyde... det var nok lige det. Og så kan jeg også skyde missiler hen lige meget ved, og der kommer mange gange. Synes jeg er vildt godt. Jeg er også en hel masse andre nogen, jeg kommer til at møde. Det skal nok blive vildere endnu. Jeg ved ikke, om det ser rimelig fedt ud. Så skyder jeg hen lidt. Så jeg siger den samme vej. Det synes jeg var vildt sig. Og jeg synes, der er rigtig irriterende, at den er så langsom. Det er noget, jeg kan... hvor var det lige godt. Jeg ramte altså ikke, drenge. Det var så ved. Ja, jeg synes, det er irriterende, for jeg har ondt i hovedet. Fordi jeg er så syg, men det er rigtig irriterende, men jeg har ondt i hovedet og røvhul. Så jeg ikke ja, normalt vil jeg jo have spillet det på computer. Men min computer er gået ned. Jeg er nødt til at vise det på tv, alle de seje ting. Jamen, jeg har en hel masse helikopter i via stjålet. Ja, jeg er nøgen. Er det ikke sejt? Det ved hun. Det jeg har sådan en her. Okay, jeg får få lige kameraet til at fokusere. Det er V12. Her er den her. Den viser jeg nu. Der sidder sådan en her foran, der skyder. Så kan man skyde musik af, så man selv kan styre. Det ligger mærkeligt til at dreje musik. Det ligger mærkeligt til at dreje musikken lige så tosset. Jeg har fået den til at komme tilbage. Nu er den nok gået stykker. Men det synes jeg faktisk meget af. Og jeg kan også bare se lige, hvor han er. Hvis I mit seje baggrundsbillede. Så sådan her, hvor jeg står sådan. Synes jeg er helt grineren. Så Velvut, den er faktisk meget god. Den skyder lidt langsomt. Sådan en. Jeg synes, mange skud af gange. Og de skulle også godt styre. Altså ikke sådan, ligesom med den anden. At den, ligesom den første, det er den her, ligesom skud af. Og så er den bare meget dårligere på de der normale skud. Patroner og sådan noget. Det var sådan, det synes jeg, det røv i den, men fuck det. Jeg røv. Nej, det siger røv. Men så har jeg denne her, det er sådan en helt, jeg ser. Yes. Og det her er bare den ene anden farve. For hvis ikke tror mig, kan jeg lige kende. Bruger jeg skud, jeg kan. Hvis ikke man selv kan styre.
er sikkert en god musik, men not. Altså. Og jeg har en hel masse andre helikopter. Det var så den. Så har det her, det var Star-helikopteren. En favorit. Så er den her, det her er ligesom Star-helikopteren, bare uden patroner og sådan noget. Kan ikke gøre en skid, flyver bare rundt. Hvor jeg får alle de her. Dem jeg har spawnet, og dem jeg har i skjoldet. Så den her. Der er bare sådan normalt. Kan ikke gøre en skid. Men det var den her, så har jeg en stork. Den ser lidt specielt ud, når man kigger på den her streng. Så ser den sådan her, og så har jeg bare kigget nogle brede hjul. Den er også bare normalt, den kan gøre noget at flyve. Jeg ved ikke, om der kan sidde en vogn eller andet. Det har jeg ikke prøvet noget. Men så kunne jeg skulle prøve det. Så har jeg en Thompson. Sådan her, en Thompson. Kan ikke gøre en skid. Ud at flyve. Nej, okay, shit, ikke altså. Det var altså, hvordan jeg må være for det. Og jeg vil heldig, at alle kommer der stadig. Fuck. Jeg hader, om det ringer, når jeg kan lave film. Altså. Man kan rende mig i røven. Ja, det var en første gang, jeg ville bare sætte ned på her. Jeg rækker fuck mod ham. Bare slået. Der er ikke tænkt, nej, der rækker fuck. Hvad sker der for? Han er syg ud. Men jeg fik set Thompson, så den her kan jeg vise jer. Inden jeg gør det. Den kan skyde missiler af, sådan her. Så er den sådan en laser, der er faktisk meget praktisk, fordi hvis den virker. Det er faktisk min favorit model. Det er faktisk ikke sådan. Lige nu er det nærmest en helikopter. Kan I prøve at vise jer den lidt? Men ja. Det er en sprænggas i laser. Lige nu er det ligesom en helikopter langsomt. Ja. Gør sådan her. Det er sådan hurtigt. I skal ikke spørge mig, hvad der skete der, for det hjælp. Jeg er inde i flyet. Fuck. Kan jeg tage flyet? Nej. Lol. Fuck. Ja, mand. Fedt. Ja. Godt var jeg lige godt til tid, men jeg ved ikke, om man stopper noget på på en PlayStation. Nej, jeg hedder på iPhone, så ved jeg ikke, om man stopper, så jeg ikke kan nå at gøre noget. Nå, men så skal jeg tilbage til mit hus, og så kan jeg komme hen og vise nogle andre fly. Og jeg kan også vise, hvordan jeg fik fat i så ikke mange antal helikoptere. Men det viser til sidst i den, fordi når man kommer hen, så er der nogle politimænd, der bliver meget vrede på dig. Synes jeg er irriterende. Der er en anden, der skal vise nogle andre fly. Som jeg viser, hvor de fleste af dem er.
Jeg ved ikke, hvad man får fat i V12. Jeg har bare spammet dem med en kode. Nu tror jeg lige, at jeg skal glo, hvor jeg løber hen. Jeg går lige øverst der. Jeg siger bare en bil. Out of my car! Ingen af dem, jeg har lavet, kanskje, da jeg gjorde det, så kom jeg ind i huset ovenpå den. Ligesom da jeg gjorde med flyet, sådan en bok var inde i det, men ikke kom ud igen. Jeg skal nok skynde mig, sådan, så når man ligger bare ude direkte over iPhone. Som jeg gør, jeg omgår lidt med computeren. Siger, at den filen er for stor til, at den går givet. Jeg tror, den skal være på 16 minutter. Jeg synes, det er rigtig fedt som sådan en Transformers. Men jeg kan også godt flyve på hovedet. Jeg kan bare ikke dreje, så. Hvis jeg gennem den der lille ø, der er der. I kan se, jeg gør sådan en måde, ikke også? Nu rammer jeg den, så hvis man til det sådan. Den holder mig lidt fra, for den er rigtig, hvad skal man sige, irriterende. Yes. Ja. Det er, du får en hel masse stjerner efter, når du er derovre. Lige mere holde den her inde, nu flere kommer ud. Og så har jeg min egen garage. Det her år, man skulle købe hus, det synes jeg faktisk rigtig godt. Her er en pilotfly, du bare kan den her Cyber V12 inde. Fordi jeg ødelægger den. Fordi den skal jeg bruge til i videoen. Jeg starter med den her. Den kan skyde. Og så er missiler og sæde. Fed afslutning. Så den ene fly i det. Så er en brandbil. Men herovre ligger et hus. Ej, hvor nederen. Nu jeg ved godt, der står et fly lige derovre fra. Nej, jeg har sjovt vist den anden. Så har jeg den her Cyber. Kan ikke gøre en skid. Selvfølgelig den her. Ja, den kan jo bare ikke gøre en skid. Jeg skal skynde mig så det var. Ja, så er der sådan en her. Det er sådan, det er de 3 sidste, der står i min garage. Det er sådan nogle her. Skynder mig lige at vise. Den kan ikke gøre en skid, som sagt. Jeg tror folk flyver særlig hurtigt lige nu. Jeg kan godt, den kan flyve så hurtigt som alle andre. Det er fordi, jeg lige skal finde noget her. Her er henne. Og her bremser jeg den her lige. Jeg skal ikke gøre stykker, for jeg skal ikke bruge det her. Du kan godt huske de her
De to sidste, der kunne godt skide dem med de brede hjul og den Thompson. De står her. Det der er Thompson. Den brede hjul står de her, men nu er den væk. Det har den altid med at være. Men den er her for det meste nogle gange. Og så viser jeg lige, hvor jeg fik alle de andre helikopter fra. Er det bare mig, der mangler noget, den ene vinge? Okay, den... Jeg rører faktisk ikke ved den, den gør det selv. Jeg er nødt til at lægge væk i den anden. Skal jeg lige finde... Og det er lidt svært at dreje. Jeg skal lige bruge sådan en GPS her. Så er det faktisk ret irriterende, fordi den hele tiden gør sådan noget. Kæft for en. Men de der andre helikopter, dem fik jeg... Skal vi også få den anden vinge af? Den fik jeg her. Se, nu kommer der en masse stjerner efter. Kan du se den der? Her står den her. Altså, det var... De kan ikke gøre noget. De skal lige låne den her. Jeg skal vise, hvordan jeg fik fat i nogle af dem først. Jeg tog bare den her, ikke også? Nå, er den stadig oppe i luften? Se, nu flyver jeg rundt i den. Men så gør jeg sådan på helikopteren. Nej, hvor den tager hen? Der er lige står sådan her, så er en herovre. Jo, mand. Ja, godt, så...